Llegué. Hey. Åh, oh, dufter hun dejligt. Hun løbtid, hva' Kling? Hun løbtid. Dejligt. Det er så hyggeligt. Det er løbetidsholdet. Ja, i løbetidsholdet. De er der holder gang i festen om natten. Ja, det er hyggeligt, er det. Det er partytøserne. Ja, det er partytøserne. Ej, du Galina. Ja. Thank you.